Ja, Martin, du har trukket de her spørgsmål. Hvad er det, du har trukket? Ja, altså det er jo... Nu skal jeg lige... Nu kan jeg selvfølgelig ikke finde det, vel? Det er lyrik. Ikke? Ja, det siger du. Er det lyrik? Altså allerede nu her har jeg en rigtig dårlig start, og jeg sidder og får det enormt dårligt, fordi jeg kan ikke engang starte med at præsentere noget som helst af, hvad jeg har tænkt mig, så det gør jeg lige om. Jeg hedder Martin. Ja. Jeg har trukket det her Livet i Istedgade, som er et digt, og jeg har lavet en struktur her for i dag. Jeg starter med en præsentation, så kommer jeg med en beskrivelse af digtet, og så vil jeg perspektivere. Er det okay? Ja, det er fint. Kan vi da ikke finde noget. Læg lige mærke til, hvordan de sidder og nikker. De har allerede godkendt min eksamen, og jeg har overhovedet ikke sagt noget. Jeg har bare sagt, hvad jeg tænkt mig at komme ind på. Det virker. Det giver mig en rigtig god start. Ellers så skal jeg jo sidde her med sådan et landkort, hvor jeg bliver snot forvirret, fordi jeg kan løbe rundt i hele byen og fare vild. Jeg har ikke nogen struktur. Jeg havde ikke nogen struktur lige før, men det har jeg sørget for nu, og den ser simpelthen bare sådan her ud. Og det er kun til mig selv. Jamen, så går vi da bare i gang. Og jeg starter med præsentationen. Altså, det er jo Dan Turèll, som har skrevet det her. Den er fra 1977, og han har boet på Vesterbro selv. Så det er selvfølgelig derfor, at jeg tænker, at det er relevant for ham at beskrive sit eget miljø. Oprindeligt er han faktisk fra Vangede, hvor han var født og opvokset, men han bor altså på Vesterbro i mange år. Altså jeg vil sige, at digtet her, det er sådan rimelig stringent. Altså det er sådan et ord, vi skal kunne, ikke? Det er med på, ikke? Altså det er sådan opbygget sådan meget sådan logisk og hårdt. Ja. Man møder nogle mennesker i den her tekst, ikke? Der er to slags. Der er dem, som går forbi, det vil sige folk, som flyder igennem det her miljø, og så er der dem, som bor og arbejder der. Ja. Kan du komme med et eksempel på de her to slags mennesker fra digtet? Og her har vi sådan et spørgsmål, som godt kan genere nogen, men vi skal lige tænke på, hvorfor min lærer han spørger om det. Det er jo fordi, han gerne vil have mig til at sige lidt mere, og han faktisk prøver at hjælpe mig, så jeg performer bedre. Så det er det, der hedder et opklarende spørgsmål, og det skal jeg selvfølgelig prøve at besvare. Hvis jeg ikke kan besvare det, må jeg være ærlig og sige nej. Skal du spørge mig om det igen? Ja, altså du siger, at der er to slags mennesker. Hvordan, sådan helt konkret i digtet, hvordan ser du det der med de to slags mennesker? Jamen, der står jo for eksempel her, de forbipasserende står der i linje 8, ikke? Ja. Og han skriver også helt klart to slags mennesker i Istedgade, står der her, ikke? Så det er meget tydeligt. Ja. Og nu vil jeg gå lidt mere i dybden med beskrivelsen. Og der er tale om lyrik, det er ikke epik, altså episk, sådan ligesom man kan sige, at guldhornene var, det kan jeg i hvert fald huske. Det lærte du mig om i klassen, ikke? Og guldhornene, det er jo ønslærer, hvis nok, ikke? Fordi der er der tale om sådan et handlingsforløb, men det har vi som sådan ikke her. Der er ret mange gentagelser i digtet. Der er for eksempel øjne, det går enormt meget igen, altså. Så han bruger øjnene sådan hver tredje linje eller sådan noget. Det er sådan ret vildt. Så det er meget med sådan, hvordan man ser verden. Det er det indtryk, det giver mig, når jeg læser det. Og så kan man sige, så er der noget, som hedder, altså det er gentagelser, og det er også et svært ord, det her. Ja, og selvfølgelig kan jeg ikke finde ud af at sige det, når jeg sidder til eksamen. Det er klart, jeg kan sige det derhjemme. Jeg har øvet det 27 gange i går, men nu kan jeg ikke sige det skide ord. Hvad fanden skal jeg gøre? Men nu vil jeg faktisk spørge min lærer, fordi han er også til for at hjælpe mig. Jamen, det hedder noget med altså, jeg kan altså bare ikke sige det. Kan du ikke lige hjælpe mig? Jo, det er redundant. Ja, det er det ord, jeg mener. Det var det, ja. Ja. Og det, jeg ved, hvad det betyder nemlig. Ja, hvad? Og det betyder gentagelser. Det er bare et fagsprog for gentagelser. Og læg mærke til her, at jeg viser lærer sensor, at jeg kender ordet. At jeg måske ikke lige kan udtale det, det er ikke noget stort problem. Men jeg spurgte efter hjælp, og jeg fik det. Der er faktisk ikke nogen rytme i det her digt. Det er sådan lidt interessant. Altså, det er sådan, det kører mere sådan i bølger, kan man sige. Altså det er den rytme, det skyller sådan ind, og så går det væk. Og så tænker jeg, altså det er ligesom om, at det her miljø, han beskriver, også går i bølger. Altså der sker det samme sådan hele tiden, når tingene gentager sig. Og det er som om, at man aldrig kan komme ud af det her miljø. Altså, det er bare det samme. Vesterbro er bare det samme. Altså det er det, han på en eller anden måde skildrer. Ja, det er jo det.
Jeg vil gerne lige spørge dig om noget. Symbolikken, og er der nogen særlig symbolik i det her lyrik, i det her digt? Og hvad med metaforerne? Nu bliver jeg forskrækket, fordi det der over, det er jo sensoren, og hun er ved at slagte mig. Kan jeg svare på det? Jeg hørte det faktisk ikke. Jeg blev så grebet af min egen fortvivlelse og min egen angst, at jeg ikke hørte, hvad hun sagde. Så det værste, jeg kan gøre nu, det er bare at begynde at svare et eller andet bla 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 bla, som jeg overhovedet ikke har styr på. Fordi så kommer de næste 5 minutter med den her eksamen til at gå med en masse, der ikke er godt. Så jeg tror lige at tjekke op på, at jeg overhovedet forstår, hvad hun siger. Okay, jeg tror, jeg har forstået dig, men kan du ikke prøve at sige det på en anden måde? Jo, det kan du tro, det vil jeg meget gerne. Kender du begrebet billedsprog? Ja, den kender jeg godt. Ja. Inden for billedsprog, der er noget, der hedder symbolik, og noget, der hedder metaforer. Ja. Kender du... Okay, nu ved jeg, hvad du mener. Ja. Så kan jeg også svare på det. Altså, der er her i linje 27, øjnene er ludernes kasseapparat. Den stusser jeg lidt over. Den synes jeg faktisk er meget sjov. At øjnene bliver til sådan et kasse... Man kan næsten se, ligesom tegnefilm, ikke? Nogle gange sådan, bruger de også den der lyd, når man har en indtægt, ikke? Kring, ikke? Og så kommer der dollarstegn i øjnene. Altså, det er lidt det billede, jeg får. Ikke? Der bruger han jo sproget på den der måde. Ja, det er så meget billedskabende. Det er en metafor. Var det svar nok på spørgsmålet? Var det okay? Ja, det er fint. Og her tjekker jeg lige op, om jeg har svaret tilstrækkeligt. Og det giver mig en følelse af kontrol. Og der er ikke noget bedre, end at føle, at man har kontrol. Det er min eksamen. Husk det. Ja, men så vil jeg springe videre til perspektivering, bare lige kort. Og jeg tænker, ja, den er næsten oplagt, at vi må tale lidt om Tove Ditlevsen. Og det underviste du også i, kan jeg huske, ikke? Barndommens skade. Jeg vil gerne lige spørge dig om noget. Ja, må jeg ikke lige gøre den færdig? Jeg skal lige gøre den her færdig, så kan vi komme tilbage til det. Okay? Okay. Godt. Jeg var lige i gang med at afslutte en sætning, og så afbryder sensor mig, og det er faktisk ikke særlig høfligt. Som menneske må jeg mindst have lov til lige at gøre min sætning færdig, inden jeg bliver afbrudt eller spurgt om noget nyt, og det forsøger jeg at holde fast i og lægge mærke til virkningen. Jeg gør det ordentligt, og hun venter. Men jeg kan ikke slippe for spørgsmålene. Det venter vi bare med. Og Tove Ditlevsen med hendes barndommens skade, det er jo interessant, fordi hun boede jo faktisk også på Vesterbro og beskæftiger sig med nærmiljøet. Så det vil jeg sige. Ja, så havde du et spørgsmål. Litteraturhistorisk. Hvordan synes du, at det her digt, det indplacerer sig i litteraturhistorien? Det kan jeg ikke svare på. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Hvad skal jeg gøre nu? Skal jeg prøve at jappe et eller andet af, som er sådan, jeg ikke er sikker i, eller skal jeg bare være ærlig? For jeg vil ikke bruge tid på noget, jeg ikke kan. Det ved jeg ikke noget om. Okay. Ja. Jeg kan få et andet spørgsmål. Hvordan, nu sidder du faktisk og sammenligner Dan Turèll med Tove Ditlevsen. Og det kan man egentlig godt sige, det er ret oplagt. Okay. Fordi de begge to skriver om Vesterbro. Mm-hmm. Hvad der er forskelle mellem Tove Ditlevsens måde at skrive på og Dan Turèlls måde at skrive på? Dan Turèll har en meget mere hård stil. Altså han er meget mere sådan råt fokuseret, altså han slår bare til den, ikke? Han bruger, jeg tænker, jeg kender ikke Istedgade så godt, men jeg tænker, at det er et råt miljø. Så hans sprog er også meget sådan direkte og bang, ikke? Ligesom om man får ind på hovedet, ind på værtshuset, ikke? Altså, og der er Tove Ditlevsen meget mere blid i sin stil. Så det er rent sprogligt, du synes, du kan se der synes jeg, der er bestemt en forskel. Ja. Ja. Var det det? Ja. Ja, tak. Jeg tror, vi har fået meget at vide. Ja, tak. Skal jeg tage det her med? Det er fint, ja. Okay. Tak. Så snakker vi lige sammen.